Nej! Du er fucking farlig, Ikke mere end du havde i forvejen. Men gør ikke noget. You're pretty, no matter what they say. One can't bring you down. Cause you're beautiful. Now is it everyone. Nej, det skal godt nok ikke ud over Anita. Der er kun en, der får lov til at lade det gå ud over Anita. Nej! Anita. Jagter mig, Jonas. Is the birdie now? It's burning now. Grønne. Det plettede bjergforår er meget interessant. Hvad skal du? Æble. Så skal du også hoppe ud for broen. Nej. Du optager alting, man. Er du japaner eller sådan noget? Oh yeah. Ja, du plejer at gøre det, hvad det ikke? Ikke derfor? Ah, næsten. Næsten. Oh. Sådan der, så trækker du den ned under. Sådan så du får thai-BH'en. Kom, hjælp mig lige her. Træk lige den der. Du skal da tage billedet. Ja. For det er ikke fordi jeg filmer det hele eller noget. På Facebook eller noget? Nej, det kan jeg. Tag billede af videoen. Det gør jeg også. Jeg står og spammer billedknappen hele tiden, mens jeg filmer. Så ligger videoerne på YouTube og billederne på Facebook. Jeg kan bare se, hvis der er Det er ikke hende, der siger noget. Dilleren får der bræ op på bjerget. Og du har fået sunshine ray.
Smager det godt, skatter? Smager det godt? Okay. Man kan ikke bare have optaget det. Lige sådan er fedt. Vi er på tog snart. Åh. Det kan ikke blive æbletyve her, hva'? Og det er også til at leve der, ikke? Det er snehvide æbler, det der jo. Det er sådan nogle, du falder i søvn af dem lidt. Ja. Nej, det var så skyldt. Det var smart, det er også så 2 skruer, så bider og sådan noget. Nogle dejlige lydeffekter, du begynder at lave. Der er så godt signal heroppe. Hvad? Der er så meget signal heroppe. Det er hotspot. Hvorfor sådan en masse dog? Det siger, at 1600 eller noget. Filmer du stadig, eller hvad? Det er så frustrerende. Hvorfor filmer du hele tiden? Fordi du tipper helt stille. Hey, ikke min trøje, mand. Vil du høre? Hvorfor? Fordi Det bestemmer jeg dig selv. Jeg skal filme æbletyvene. Så spiller vi dem. Ja, så binder vi dem. Og knipper dem, så de kan se, hvor fucking nederen de er. Hey, cigaretter? Hvad